Jamen, hej og velkommen. I dag vil vi spille lidt Minecraft. Ja, et game jeg allerede spiller på. Jeg ved ikke lige, jeg lægger ret meget, men et game jeg allerede har spillet på. Og ja, det bliver så til, ja. Jeg vil ikke vise min min lige nu. Jeg vil faktisk bare lige gå op og til mit hus. For at vise jer bare lidt rundt i det der game her. Ja, op her. Op her. Og så op her. Hvad at jeg faktisk bruger af på vi skal lige lyd fra. Men jeg spiller så lidt her. Hvorfor har jeg timing gear på? Hvorfor jeg egentlig sidder og spiller.